Efter jeg har overbevist mig om, at jeg har anbragt komponenterne korrekt, er jeg klar til at løje dem fast. Jeg tænder for lodkolben, i det jeg trykker på knapperne plus og minus på samme tid. Selve løjningen kræver en lille smule håndelag. Det er vigtigt at få opvarmet alle de ting, som skal lodes, men samtidig er det vigtigt, at vi ikke får opvarmet de enkelte komponentben for meget, i det det kan ødelægge komponenterne. Vores største udfordring er altså at få tilført tilstrækkeligt med varme til printbanerne på printet. Vi anbringer loddekolben, således at vi begynder med udelukkende at berøre printbanen. Og jeg anbefaler, at du lægger loddekolben, således at spidsen af loddekolben berører selve loddeøen, men akkurat ikke af benet på komponenten. Og jeg anbefaler, at du anbringer loddekolben i en vinkel på ca. 30-45 grader i forhold til printets overflade. Nu har jeg tilført varme til loddeøen. Nu er jeg parat til at tilføre loddetind. Jeg må ikke varme for meget på loddetindet, dette kan ødelægge tindets egenskaber, så jeg tilfører ganske forsigtigt loddetindet til loddeøen, indtil jeg kan se, at tindet flyder ud. Når jeg er tilfreds, fjerner jeg både tind og loddekolbe. Der skulle nu helst have dannet sig en kegle omkring komponentbenet, der slutter tæt omkring komponentens ben. Hvis jeg er i tvivl, kan jeg sagtens opvarme mit loddested en gang mere, og eventuelt tilføre lidt mere tind, hvis dette skulle være nødvendigt. Tilsvarende kan jeg nu opvarme loddeøen ved et andet ben, tilføre loddetindet, indtil jeg er tilfreds, og fjerne begge dele. Jeg har nu monteret den første modstand. Efter jeg har monteret alle komponenterne, kontrollerer jeg naturligvis ved at se på printet, at alle de enkelte loddesteder ser fornuftige ud. Og når jeg er tilfreds, mangler jeg kun ved hjælp af bidetangen at afskære de lange komponentben, som jeg ikke længere har behov for. Skulle jeg nu være kommet til at lodde forkert, eller tilføre for meget loddetind, der kan jeg bruge sugetråd til at fjerne loddetindet med. Sugetråd er en meget fin flettet kobbertråd, der har den egenskab, at den tiltrækker tindet. Når jeg skal anvende sugetråden, anbringer jeg enden af tråden oven i den klump loddetind, jeg gerne vil fjerne. Og så tager jeg loddekolben og giver mig til at opvarme på den side af sugetråden, hvor loddetindet ikke er. Og jeg kan nu se, at loddetindet stille og roligt trækker op i sugetråden og ind i denne. Og efter to eller tre forsøg vil jeg typisk have fået det ud af det, at mit komponentben nu er blevet løst, og jeg kan fjerne komponenten fra printet igen. Forhåbentlig får vi ikke brug for at bruge meget sugetråd i løbet af øvelsen, men det er jo godt at vide, hvis uheldet skulle være ude.